Oh my God. Look, man. How many times there have been spraying? Åh nej, prøv at se hvor meget de har sprayet. Yber alles her. Det er nogle fede streger. Og så lige den der til sidst, der stadigvæk flyver derude. Men hvis det nu var, man havde taget kontakt, så kunne man lige få forklaringen på, hvorfor det stadigvæk er tørvejr. Men så må man lige få mig med og kridte, så skal jeg nok fortælle jer, hvad I kan gøre. Kølet er røvende, men en rigtig god aften til jer alle sammen. Sidst men ikke mindst, pas på jer. Hej.